Velkommen til den her lille video med en opgradering af din Kosse pizzaovn. Vi har udviklet en speciale sten, som med sine isolerende egenskaber giver en bedre varmefordeling og en kortere tid imellem pizzaens bagepunkter. Man kan se tykkelsen på Kossestenen kontra tykkelsen på specialestenen. Det skulle akkumulere en lille smule mere varme, men det finder vi ud af, når vi om et øjeblik tester vores sten. Her vil jeg lige prøve at dokumentere den isolerende effekt af specialestenen. På trods af ovnen og stenen 10 cm inden er 300 grader varm, så er den altså ikke varmere, end at man kan holde fingeren på den her. Det bliver spændende at prøve at komme en dej ind i det her. Lige om lidt. Vi er cirka 7 minutter hen i forsøget. Og vi prøver at måle temperaturen midt i ovnen. Efter 7 minutter er den på 220 cirka. 220 grader. Og ude ved siden er den på 260 grader. Vi vender tilbage. Ja, så er der gået cirka 20 minutter. Jeg skal da lige love for, at vi er kommet op i temperatur her. 400, 470, 480. Ovnen er klar efter cirka 20 minutter. Ja, jeg vil faktisk sige, at den har været klar de sidste 5 minutter, så efter et kvarter kan man godt begynde at bage pizza med specialestenen. Jeg skal i gang. Og nu er det kossestenens tur. Den kommer ind i en kold ovn, og stuetemperaturen eller rumtemperaturen er cirka 24 grader. Det er varmt i dag. Vi laver første måling, som vi gjorde på specialestenen, og der er gået 3 minutter. Og så igen videre op til, at stenen har nået de der 400 grader. Så fortsætter vi til den når en makstemperatur, hvor temperaturen stabiliserer sig. Så prøver vi at skrue ned på lav plus, og så ser vi, hvad temperaturen af kossesten og ovn i et originalt setup stabiliserer sig ved. Vi vender tilbage. Så er der gået 8 minutter, så tester vi igen. Midt ovn 240. Sideovn 270. Og 21 minutter. 430. 430. Til slut vil vi gerne vise jer de resultater, vi har opnået under testen. Tallene er sat ind i et skema, hvor vi ude til venstre kan se minutterne. Og så er der ellers henholdsvis for speciale pizzasten og kosse pizzasten vist temperaturen undervejs. Den første del af skemaet viser, hvor ovnen er sat på fuld plus, hvordan temperaturen fra 0 til 21 minutter stiger for specialestenens vedkommende fra 22 til 450 grader i midten og op til 480 grader i siden. For kossestenen gælder, at vi starter på 24 grader, og på 21 minutter når den 405 grader i midten og 430 grader af siderne. Det vil sige, en højere temperatur er opnået ved specialestenen. Teorien er, at specialestenen har en lidt højere masse og ikke mindst en lavere udstråling, så den akkumulerer mere varme. Den næste del af skemaet viser, hvordan temperaturen opfører sig i ovnen,
når den står på lav plus, efter henholdsvis 4 minutter og efter 10 minutter. For specialstenens vedkommende har vi en temperatur på 420 grader i midten og 440 grader i siden efter 4 minutter. Det vil sige, at der er lidt restvarme tilbage fra, den har stået på fuld plus. Efter 10 minutter, hvor temperaturen har stabiliseret sig, ligger den på 390 grader i midten og 400 grader i siden. En rigtig god bagetemperatur, som den holder hele tiden, mens man bager. For kostestenens vedkommende er temperaturen efter 4 minutter 390 grader i midten og 400 grader i siden. Så her også en lille smule restvarme fra ovnen har stået på fuld plus i forhold til, når den har stået i 10 minutter, hvor der er 370 grader i midten og 380 grader i siden. Det viser sig at være en lidt lav temperatur i forhold til at få en sprød bund på pizzaen. Den sidste del af skemaet viser temperaturerne sat ind i en graf, hvor vi kan se, at specialestenen yder en højere temperatur end kossestenen, vel at mærke ved den samme tilførte mængde af energi. Det vil sige, at specialestenen må antages at være en lille smule mere energieffektiv, ud over de fordele, der kan være ved, at den kan nå en højere temperatur på kortere tid. Desuden er specialestenen mere stabil i sin varmeafgivelse, det vil sige, at der ikke er det samme behov for at skrue op og ned under bagningen af pizzaer, men man kan holde den på en fast indstilling, måske lidt over det laveste niveau, når først stenen er blevet varm. Det gør bagningen lidt nemmere, at man ikke hele tiden skal justere på temperaturen undervejs. Vi vil helt klart anbefale at bruge specialestenen, hvis man skal bage mere end én pizza.